Vi har valgt at snakke om vejrmøllen. En vejrmølle er en aerob måde at styrke balancen, styrken samt koordinationen på. Her styrkes både kerne, mave, ben og arme og ses ofte i forbindelse med gymnastik. En forudsætning for at lave en vejrmølle er, at gymnasten kan bære sin egen vægt på armene. En vejrmølle kan inddeles i 6 faser. Tilløb, hvor tilløbet er eventuelt der, hvor man løber op til selve øvelsen. Forhop til og med landing med bendeling. Nedgang til håndisætning, fra landing med bendeling til første hånd sættes i gulvet. Håndisætning / skulderafvikling, fra første hånd er sat i gulvet til rotation i overkroppen. Skulderafviklingen foregår i det benene slipper fra jorden. Svævefasen. Overkroppen roteres, og benene svæver i luften grundet rotationen. Og landingen, hvor fødderne lander på jorden igen, og balancen genfindes. Tilløb. Eventuelt inden udførsel af den bestemte øvelse. Vi bruger hovedmusklerne i benene, som er quadriceps femoris, den dybtliggende lårmuskel, musculus biceps femoris, den tohovede hasemuskel, gluteus maximus, den store sædemuskel, musculus gastrocnemius, den tohovede lægmuskel. Forhop til og med landing med bendeling. Muskler, der bruges. I forhoppet bruger man stort set de samme muskler som i tilløbet. Plus, da man løfter armene, bruger man også musculus deltoideus, skulderen, biceps, triceps, kappemuskel og den savtakkede rygmuskel. Og nedgang til håndisætning, fra landing med benene med bendeling til første hånd sættes i gulvet. I nedgangen bruger Ida musculus latissimus dorsi, den brede rygmuskel, altså der hvor vingerne ligger, musculus deltoideus, skulderen, biceps, triceps i armene, kappemusklen, den savtakkede rygmuskel, gluteus maximus plus biceps femoris og kovermusklerne i mave og ryg til at rette kroppen ud. Håndisætning og skulderafvikling. Fra første hånd er sat i gulvet til rotation i overkroppen. Skulderafviklingen foregår i det benene slipper fra jorden. Muskler. Midt i håndstanden benytter man musklerne i armene, biceps, triceps og især skuldermusklerne, musculus deltoideus. Samtidig bruger man koremusklerne i ryg og mave til at trække benene i vejret. Svævefasen. Overkroppen roteres, og benene svæver i luften grundet rotationen. Her benytter vi musklerne i armene, biceps, triceps og igen især skuldermusklerne, deltoideus, koremuskler, ryg og mave, da de er med til at holde kroppen helt udstrakt som et møllehjul, for at undgå at klappe sammen, samt rotationen til udgangspositionen. Landing. Fødderne lander på jorden igen, og balancen genfindes. Muskler, der bruges. Her benytter man musklerne i armene, biceps, triceps og igen især skuldermusklerne, musculus deltoideus, koremuskler i ryg og mave, da man skal møde jorden et ben ad gangen. Dertil bruger man også benmusklerne, der skal være udstrakte og klar til at sættes i jorden og afslutte vejrmøllen. Hovedmusklerne i benene, som er quadriceps femoris, den dybteliggende lårmuskel, musculus biceps femoris, den tohovede hasemuskel, gluteus maximus, den store sædemuskel og musculus gastrocnemius, den tohovede lægmuskel. Noget af det vigtigste for at udføre en korrekt vejrmølle er, at man under hele øvelsen er helt udstrakt. Dette kan ses på billedet her, hvor de røde streger som fungerer som en indikator for de steder, hvor kroppen skal være udstrakt. Det vil altså sige i benene, i armene og i ryggen. En anden vigtig ting for at udføre en korrekt vejrmølle er rytmen i den, som hedder hånd, fod og fod, taget ud fra hvad det er, der får kontakt med gulvet først. Som vi kan se her på det her billede, er den første hånd i gulvet her, og den anden hånd i gulvet her. Hvorefter er den ene fod, og derefter den anden fod efterfølgende kommer i gulvet. Det er også virkelig vigtigt at have styr på sit håndstand, så hænderne står foran hinanden og ikke ved siden af hinanden. Som vi kan se på det her billede her,
hvor vi er midtvejs i vejrmøllen, kan man se, at hænderne er parallelt, i stedet for at de står forskudt med hinanden. Dette sikrer en god balance i vejrmøllen.